God aften, så er der tid til natmad igen. Den er klokken 9 nat. Jeg kørte lidt American Truck Simulator, så kiggede jeg lige på kortet, savede spillet, kiggede på map i American Truck Simulator. Fik savet spillet, så crashede min computer. Min XSplit Gamecaster, jeg optager video med, er udløbet. Lad den lige køle lidt ned. Så kan man udløbe. Det vil sige, der kommer sådan et vandmærk på videoen. Jeg tænkte på at lige se, hvordan det ser. Men det kan godt være, at den video er blevet corrupted, fordi computeren crasher. Men jeg har noget leverpostej, som er ved at blive for gammel den 18. Så to skiver rugbrød med oliven. Jeg laver på steg af oliven. Jeg skal også spise de der oliven der. Jeg ved ikke, hvor lang tid de holder sig, når de har været åbne. Vi har været åbne i en års tid nu. Jeg glemmer det. Okay, åben. 15 dage i køleskab. Det kan jeg godt. Det er ikke sådan noget, der bare holder 3-4 dage. Men jeg fandt lige en agurk, der var fuldkommen rødden. Sådan lå det op. Det kan også ske, fordi så meget spiser jeg så heller ikke. Men det er klart, når jeg vejer 100, næsten 100 kilo, så på et vægt, så spiser man altså for meget mad. Men tanken strejfer mig og lige gå en aftentur ned til Lidl og købe chips og slik. Men lad os droppe det, der overdrevet meget kalorier i chips og slik. Så der er så bedre at spise så sådan noget her. Bedre at spise noget rigtig mad. Også på grund af min fordøjelse og sådan noget. Den holder så til den 18. 10. Og det er jo så om 3 dage. Så lad os spise nogle løbostammer. Det er jo så på tirsdag eller sådan noget. Så du skal ikke spare på, du skal da ikke for meget lave på steg på, så smager det ikke så godt. Lad os putte nogle halve oliven på. Det er som at spise en masse lave på steg med. Ikke sådan mere i aften. Så lægger jeg en bolle her, så er den er sådan set tød. Lad os smide den i køleskabet. Løb på stegen. Yes. Lad os spise nogle af de her oliven her. Eller jeg vil så se videre på min Netflix. Det var ikke meningen, at jeg skulle køre American Truck Simulator nu. Så du må godt blive stoppet af det, så jeg ikke begynder at køre flere timer til kl. 2 om natten. Jeg skal se videre på den der Star Trek og kigge nogle nyheder og sådan noget. YouTube. Så kan lige se, hvordan det der vandmærk er på den der XSplit Gamecaster. Den koster $50 for nye. Jeg tænkte mig at bruge mit kassekredit til den, jeg bruger min shopkredit på. Med $50, det er jo 350 kr. Så er det vel ikke rigtig at komme til, hvis det vandmærk ikke sådan nærmest fylder helt skærmen. Man lige se, hvor meget det fylder. Det kan måske være lige meget, der er vandmærk på.
I hvert fald lige noget. Kan jeg forny den der til november, når jeg får nogle penge. Jeg kunne da bruge mine egne penge på det. Så jeg ikke bruger kassekredit, det er det, jeg tænkte på. Lad os starte den op igen. Og det kan godt være, at den video ikke blev til noget. Lad os tage et glas vand til. Nej, computeren crashede, så jeg kan godt sikkert, at den der gennemvideo blev korrupteret. Korrupt. Det finder jeg ud af, jeg skal bare lige starte op, ja. Skal lige have et par minutter. Men det er fristende for mig. Det er fristende for mig at købe en hurtigere computer, når jeg nu har chancen nu. Altså bedre, jeg fik en hurtigere computer, end jeg bruger 6-7.000. Altså de snart, jeg har brugt. Altså jeg har penge nu, jeg har 3.000 til en brugt computer. Lad os lige logge på en gang. Så kan jeg fortælle om den der gennemvideo blev korrupt. Skal lige skrue ned for lyden. Den skal stå på 80. Så gå og se, om vi skruer ned på lyden. Til 28. Jeg skal lige have lov til at starte op med lukken her 2. Jeg skal også starte, skal starte den der lille op der. Og skærmen her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille eller vand. Jeg vil helst ikke have det vand. Nu er der fjerner lige det vand. Jeg vil ikke have det vand nok i min computer. Der står en vand her. Det er lige, man gør sådan, at man skal lige række, man skal lige have musen. Og så står der altså, at man gør, når man har gjort det 10.000 vis af gange, man lige rækker ud efter musen. Så står der altså bare en vand eller en øl eller noget. Det er sådan, man vælter dem. Og man rækker lige ud efter musen der. Så står der altså bare lige vand, og så den lægger den op i computeren. Jeg laver folderen til den her. Bacon der på stang. Uploader lige først. Vi skruer ned min fan overboost til balanceret. Jeg sætter fanen på max.
Yes, lad os lige prøve at åbne mit afspil. Det venter godt. Hello, Riverbank. I'm John, I'm a YouTube updater. Synes ikke, jeg kan se det der vandmærk. My X-Split Gamecast er med på. Should be a kind of watermark on the video. Jeg kan ikke se det vandmærk. Jeg vil lige lave folderen til den. Skal vi lave en map her? Yes, det er lige meget. Jeg kan bare uploade nu, fordi jeg laver ikke nogen titel til. Jeg gider ikke at skrive alt muligt nu. Godt start med at uploade den. Vil du gendanne websiden? Nej. Må du til at administrere video. Luk. Upload. Bidrev. Xsplit video. Omdøb, kopier. Indsæt. Og indsæt titel. Indsæt beskrivelse. Næste reklamer på. En tekstgenerering til. Klassificering. Næste. Tjek. Skjult. Så uploader den nu. Yes. Så jeg har bare gået i seng og så Star Trek. Skal ikke køre. Skal ikke sidde og bruge min lørdag aften på så køre det der åndsklæde af Metal Construction. Der er ikke på den dårlige computer der. Det er jo så nærmest to dele det her. Men det kan jeg også pakke der. Vi skal også lige vaske op min natmad. Det er lidt. Så jeg kommer op på 15.000 og 300 subscriber.
der er storm på det samme, jo. Altså, det går altså lidt langsomt at kun få 4-5 subscriber hver dag. Man kan godt se, at der er kommet sådan en knæk i linjen, der går så lidt højere op. Så jeg får en lille smule mere normalt, men det er altså ikke sådan, jeg får 50 subscriber om dagen. Altså, jeg får 1000 subscriber om måneden, skal jeg jo have 30 nye om dagen, og så. Det får jeg jo ikke, jo. Tænk, der er kun 5 mennesker i hele verden, der har lyst til at subscribe på min YouTube-kanal.